Så er vi nået til risikostyringen. Hvorfor lave risikostyring i det hele taget? Jamen det er faktisk noget af det første, der overhovedet bliver krævet af i det vigtigste annex af alle i MDR, nemlig annex 1 og General Safety Performance Requirements nummer 1. Vi skal opnå den tilsigtede ydeevne, vi skal sikre effektive produkter, og vi skal have et acceptabelt risikoniveau, når vi holder det op imod de fordele, I giver patienten. Så det er egentlig det, der er hovedet, punktet for alle de her GSPR-krav, nemlig 1-5 og 8, er, at vi skal simpelthen have noget ydeevne og noget sikkerhed. Vi skal reducere risici, det vender vi tilbage til næste gang. Vi skal have et risikostyringssystem, det er det, vi kigger på her. Vi skal have nogle kontroller og residual risici, og dem kigger vi også på næste gang. Så kommer der noget omkring use-related risks, det er usability, det følger senere om et par lektioner. Og slutligt så skal vi kortlægge det her risk-benefit og sætte dem op imod hinanden, og vi skal igen give mere benefit, end der er risks ved vores device, hvis vi skal gøre os håb om at få det på markedet. Som altid er der nogle vigtige definitioner. Klausul 3 i 14.971, som er risikostyringsstandarden, har en hel række af slagsen. Jeg har lige plukket 6 ud her, som er ret vigtige. Risikoanalyse allerførst. Det er en systematisk brug af al den information, I har, til at forudse, hvilke farer der er ved jeres device, og estimere risikoen. Og hvad er risikoen? Risikoen det er kombinationen af en sandsynlighed af fare og en alvorlighed. Risikoen er en kombination af sandsynligheden for, at der forekommer en skade, og alvorligheden af den skade. Så, hazard, det er en fare for en skade, og skaden det er så en eller anden fysisk skade eller en eller anden form for helbredspåvirkende tilstand til enten mennesker eller ting eller miljøet. Hazardous situation, det er så en eller anden omstændighed, hvor alle de her ting de kunne blive udsat for skader. Og safety, jamen det er jo så bare, vi skal være fri fra uacceptable risici. Det vil sige, vi er ikke komplet sikre. Det vil der aldrig være noget medicinsk device, der er. Alle jeres devices vil, før eller siden, dræbe folk. Og det skal man lidt være indstillet på, når man går ind i det her game. Det er uundgåeligt. Så det vi egentlig gerne vil, når vi laver risikostyring og risikokontrol, det er at identificere de her mulige kaskader, hvor en eller anden hazard, her har jeg prøvet at angive det med elektricitet. Elektricitet er jo farligt, det kan give stød og hjertestop, men hvis bare der er sikkerhed, hvis vi har noget indkapslede ledninger eller et eller andet, hvor det er pakket pænt væk, eller vi har det i højspændingsmaster, hvor det ligger højt hævet over den almindelige befolkning, så er der ikke nogen risici. Men hvad nu hvis vi pludselig har nogle ledninger, hvor isolationen ikke virker, hvor det hele det er blotlagt? Jamen så har vi en hazardous situation. Den fører ikke nødvendigvis til skade. Det der skal ske for, at det faktisk fører til skade, det er, at nogen kommer hen og sætter deres hænder på de her kabler, og dermed kunne de risikere at få stød ind i hjertet, for eksempel at få hjertestop, og det vil så være skaden for patienten. Så risikostyring, det går egentlig ud for at minimere sandsynligheden for, at alle de her ting, de sker. Hvis vi kigger ned i figur C1 i den her 14.971 standard, så kan vi se hazard, den fører til hazardous situation, den fører til harm. Så det vi egentlig skal ind og kigge på, det er alvorligheden af den her harm, hvor bange skal vi være for den, og sandsynligheden. Sandsynligheden kan jo så egentlig brydes ned i to, fordi vi skal både have en hazard til at blive til en hazardous situation, og vi skal have en hazardous situation til at blive til en harm. Det er ikke altid, man bryder ned i to, man kan også bare tage den under et, og sige, hvad er sandsynligheden for, at der sker en skade, og hvad er alvorligheden af den pågældende skade. Og det er de to tilsammen, vi altid skal finde ud af. Hvis vi skulle komme med nogle eksempler fra det virkelige liv, og hvor utroligt det end lyder, så er det her vitterligt eksempler fra det virkelige liv. Det er ikke en god idé umiddelbart at holde en skydeskive op over sit hoved og regne med, at folk de er skarpskytte nok til at ramme skydeskiven, men det er sket. Det er ikke en god idé at lave et form for intimistisk liftsystem til at udskifte pærer, men det forekommer. Det er i den grad ikke en god idé at sætte stilladser op på intimistiske anordninger for at imødekomme et skævt gulv, men det sker, og tåbelige mennesker, der hænger ud over alle mulige åndssvage steder, det er umiddelbart også forholdsvis farefuldt. Der er trods alt kun 3-4 fingre til at beskytte ham her fra at falde i døden.
Men hvis vi kigger lidt mere ind i det medicinske område, hvad går alt det her med risikostyring så i grunden ud på? Jamen det går ud på, det er egentlig, at vi starter med at lave en analyse, hvor vi har fokus på intended use og noget, vi kalder reasonably foreseeable misuse. Så prøver vi at finde ud af, hvad for nogle karakteristika ved jeres device har faktisk med sikkerhed at gøre. Hvor kunne der være hazards? Hvor kunne der være hazardous situations? Og dem bruger vi så til at lave en vurdering af de her risici. Den kommer også hernede under risikoelevering. Når vi så har fundet ud af, hvad de er og hvor store de er, jamen så skal vi til at lave noget risikokontrol, hvor vi skal prøve at reducere de her risikoniveauer. Og under det, der skal vi ned og kigge på den her benefit-risk-analyse og sige, jamen holder de her, står de mål med hinanden? Og det fører egentlig til, at når vi har reduceret risikoniveauet så meget, som vi overhovedet kan, så har vi en residual risiko tilbage, som ikke rigtig kan påvirke. Der er altid en risiko ved jeres device. Står den mål med jeres benefit? Det er jo noget af det, vi skal ind og kigge i et review på. Og hvis det er tilfældet, jamen så må vi jo gerne begynde at producere det. Men når vi er færdige med at producere som altid, så skal vi stadig indsamle information. Fordi det kunne jo godt være, at den risikoevaluering, vi havde lavet heroppe af, den ikke holdt stik. Husk på, risikoniveauet, risikoevalueringen, den kommer an på, hvor hyppig en situation var, eller en skade var, og hvor alvorlig den var. Men det kunne godt være, at vores hyppigheder de var fejlestimerede. Det finder vi jo først ud af, når vi faktisk begynder at sende vores produkt på markedet, om vores initiale antagelser, eller for den sags skyld også med kliniske forsøg og det hele, de faktisk holder stik i den almindelige befolkning. Så der er nogle feedback loops her i. I kan se, at der er nogle tilbageførsler hopad, hvor man godt kan blive påtvunget og sagt, at hey, vi prøver at lave noget risikoanalyse, vi laver nogle risikokontroller, men desværre fører kontrollerne indimellem også til farefulde situationer. Så er vi nødt til at finde ud af, om der er kommet nye risici på færre, bare på grund af vores kontrolmekanismer. Vores residual risikoniveau, hvis det ikke er tilfredsstillende, hvis vi ikke kan argumentere for, at det står i mål med vores benefit, så er vi nødt til at gå tilbage og lave det om igen. Og hvis vi finder ud af i vores post-market surveillance data, at tingene er anderledes end dem, vi troede up front, jamen så kan det også godt være, at vi er nødt til at kigge tilbage. Så hele risikostyringen, den skal jo selvfølgelig have en plan som altid, men vi skal først lave en risikovurdering, og det er det, som lektionen i dag den kigger nærmere på. Næste gang så begynder vi at lege lidt med også at kontrollere de her risici. Hvis vi tager den her figur og bryder den lidt ned i hovedbestanddelene, så det er lidt nemmere at vise lige om et øjeblik, så kan vi sige, at det er en risikoanalyse. Den skal evalueres, vi skal kontrollere dem på en eller anden måde, vi skal evaluere vores residualrisiko, vi skal have lavet en rapport, og så skal vi indsamle information, og så kan det godt være, at vi kører møllen om igen. Som sagt, der er nogle tilbagekoblingsniveauer undervejs også. Så igen, risikovurdering, det er her, og så har vi risikostyring, der er det hele. Selve standarden 14 ISO 1 er ikke harmoniseret, det er der igen ikke nogen, der er, men når vi endelig når til forhåbentlig at få nogle harmoniserede standarder, så er den her absolut en af de første, der bliver harmoniseret. Den er ekstremt central i alt arbejde med devices. Den er lige kommet i en ny udgave, fra 2019. Det er forholdsvis nyt. Først så kom der selve hovedstandarden 14 ISO 1, men den blev så faktisk suppleret året efter af en guidance, en technical report, der hjælper jer med at sige, hvordan gør I så alle de her ting? Så den hedder stort set det samme, i stedet for 14 ISO 1, så er det 24 ISO 1. Den er umiddelbart god at læse som det første, fordi der står lidt mere detaljer på, hvordan man skal gøre alle de her ting. Og i det følgende slide, så vil jeg plukke informationer fra dem begge to, for at give jer et overblik over feltet. Hvis vi sådan kigger på faserne, så vil det første altid være at planlægge ting. Og allerede her, der skal vi som en af de væsentlige aktiviteter have bestemt, hvad er et acceptabelt risikoniveau. Når vi har planlagt hele vores arbejde, så skal vi identificere de mulige farer, der er der henad. Og når vi har vores farer og vores skader, så skal vi have en hyppighedsanalyse af de her skader og en konsekvensanalyse. For igen, de her to til sammen, det udgør en risiko. Så skal vi vurdere dem og finde ud af, om de er acceptable. Hvis ikke de er det, så skal vi have reduceret risici. Og hvornår var det acceptabelt? Det var det, I skulle have fundet ud af upfront i planlægningen.
Når vi har reduceret alting så meget, som vi overhovedet kan, så skal vi have dokumenteret det hele ned i en risikohåndteringsrapport. Men lad os starte med planlægningen. Som sagt, noget af det første, vi skal have gjort, det er at fundet et acceptabelt risikoniveau. Det kommer selvfølgelig fuldstændig an på jeres felt. Altså, vi har tidligere nævnt kemoterapi. Er det sundt at få det sprøjtet ind? Nej, det er det ved grød ikke. Folk dør af det. Det er gift. Det er noget, der dræber kræfter, kræftsvulster en lille bitte smule hurtigere, end det dræber mennesker. Så det er ikke super godt at tage det, men alternativet er betydeligt værre, for vi dør af kræften. Så vi kan godt acceptere det her. CT-scanninger, som vi er inde på, de giver kræft. Må vi så slet ikke bruge dem? Jo, det må vi godt, hvis vi har en formodning om, at brugen af dem den kan opdage farefulde tilstanden, der i sidste ende ender med at komme patienternes gavn. Men vi kommer ikke børn og for den sags skyld forsøgspersoner ind i en CT-scanner uden nogen som helst form for grund. Dem er vi påpasselige med. Så vi må gerne gøre ting, hvis bare vores risk-benefit-analyse den taler for, at brugen af vores device er i orden. Grundlæggende EU vil helst have AFAP, eller ALAP, as low as possible, eller as far as possible. Igen, under hensyntagen til risk-benefit, så hvis jeg spørger ind til eksamen, så skal I altid reducere risikoen ud så meget som muligt, uden at risk-benefit den påvirkes. Og der er altså ikke noget fastlagt risikoniveau som sådan. Det er ikke sådan, at det ikke må føre til død eller noget som helst. Det er op til jer, der definerer, hvornår mener vi, at vi kan argumentere for et risk-benefit-niveau, der er passende. Når vi laver planen, så skal vi selvfølgelig planlægge alle aktiviteter, og det vil være en meget, meget stor del af jeres risk management file, som er et andet ord for den her rapport til slut. Der vil også komme masser af andre inputs længere nedad. Topledelsen har en forpligtelse til, igen, ganske som i 13485, at tilslutte sig jeres plan, og I skal review jeres risikostyringsproces jævnligt. Alt sammen her, det står i 4.4 i 14 ISO 1. Når I så går i gang med at identificere jeres risici, så skal I have team på banen, og det her det er en af de store fejlgrupper eller faldgrupper, som man kan se derude af. Altså når I får auditering og lignende, så vil kvalifikationerne på det team være hamrende essentielle, og dem skal Notified Body se, og de vil altid kigge efter, er der nogen, der har erfaring i brugen af risikohåndteringsteknikker og identifikationsteknikker. Hvis ikke der er det, så er I fejlet lige fra starten af. Så her er det hamrende essentielt, at I har dokumentation for holdets kvalifikationer. Men det er et hold. Det er altså ikke kun én person. Og det kan også godt være dynamisk. Det kan godt være, at vi har brug for andre kompetencer undervejs. Men vi vil have behov for, at der er nogen, der sidder med fra design. Altså, kan vi tegne tingene ordentligt? Kan vi dokumentere tingene ordentligt der? Der skal bestemt være nogen, der kender til kvalitetsstyring og til de regulatoriske aspekter. Det vil også være godt at have nogen med fra produktionen. Man kan sagtens designe ting, der faktisk ikke kan produceres. Lidt afhængig af, hvilken produktionsmetode I har, om det er 3D-print, eller fræsning, eller valsning, eller hvad det er, jamen så vil de alle sammen have hver deres karakteristika. Så der kan det meget vel være noget dialog imellem de her to enheder, der gør, at man laver ting om. Det kunne måske også være rart at have noget klinisk input. Hvad er i grunden ønskeligt for patienten, hvor stor og hvor lille må device'et være, osv. Salg og marketing er også en god idé at få med på vognen, for de må ved grød ikke love guld og grønne skove. I bliver absolut hængt op på alt, hvad de også lover, så det er godt, hvis de ved noget om alle de her ting også. Så igen, produktionen er måske ikke relevant helt upfront med designet, men på et tidspunkt kommer der den her design transfer, hvor man egentlig overfører det til produktionsholdet, og der vil sådan noget kommunikation være relevant. Salg og marketing har givetvis ikke behov at vide, at der er noget på designstadiet allerede nu, fordi det er nok mere til slut. Så det er det, jeg mener med dynamisk udskiftning, at det kan godt være, at vi får behov for at plukke folk indimellem. Men husk, der skal være nogen, der har erfaring med det her med på holdet. Hvis vi går lidt mere detaljeret til værks i den her 4-4 risikostyringsplan, så har den inddelt i nogle punkter. Så i første omgang skal vi have fastlagt scope, altså hvor meget skal vi have med. Vi skal have en livscyklus for alle elementer i planen, og dem skal vi alle sammen dokumentere. Så skal vi have uddelt ansvar og autoritet. Typisk vil man have nogle projektledere for forskellige aktiviteter. Designers Mega og Produktions FMEGA, det er risikoanalysemetoder, dem vil jeg gennemgå lidt senere, hvad FMEGA går ud på.
PHA, det er egentlig den første risikoanalyse, vi overhovedet laver, en preliminary hazard analysis. Og så har vi det her design, verifikation og validation traceability table. Det er noget, man bruger til at verificere, at det design, man lavede, det er i orden, og at vi faktisk kan få valideret alle de her ting, vi har, når de først kommer på markedet. Så reviewers, dem skal vi også have fastlagt allerede her i den her fase. Hvem skal review hvad? Det var så rollen, men hvornår skal de forekomme? Det skal vi også have planlagt. Så design review, hvor, hvornår og af hvem skal planlægges. Så skal vi have lavet de her kriterier for, hvornår risici de er acceptable, baseret på den her politik overfor acceptable risici. Man kan indimellem støde på, at man ikke kan estimere sandsynligheden for skader, når der er en single fault. Det er blandt andet også noget, der gælder for eksempel for software og lignende, men det vender vi tilbage til i en softwareforelæsning lidt senere. Vi skal have evalueret residualrisikoen efter alle de her aktiviteter. Det skal indgå i planen, og den skal vurderes, om igen den kan rummes inden for den politik, I har. Vi skal have planlagt nogle verifikationsaktiviteter, at I har nogle risikokontroller, at de faktisk blev implementeret, og at de fungerede efter hensigten, så vi fik reduceret typisk, sandsynligheden for, at den her skade, den skete. Og så skal vi have en plan for, hvordan vi har tænkt os at indsamle og review produktionen efter, at produktet er kommet på markedet. Mange af de her ting kan I ligesom genkende til fra 13485, og de to er virkelig også linket rigtig, rigtig meget. Det er ikke de eneste, der er linket. Der er mange andre, der føder ind i risikostyring. Selvfølgelig ligger vi et krav allerede fra MDR, men software for eksempel ligger med risikostyring. 6061, elsikkerhed ligger med risikostyring. Kliniske undersøgelser bliver lavet just for at afdække, hvor store de her risici de er. 10993 omhandler biologisk evaluering. Vi har usability, 62366. Men egentlig så er hovedstandarden jo 14.1, som kommer noget input til den. Og igen, 13485 er risiko, betonet, men indeholder jo ikke noget omkring risikostyring, som sådan er selve devicet, men stadigvæk der er nogle inputs til det. Så alle de her standarder, de føder ind i hinanden, og det er alle sammen nogen, vi kommer til lidt senere i kurset.